Hej Karl, ja. Jo, det er Martin, ja. Ja, det er rigtigt. Med Team Danmark, ja. Hvad for en sportsgren, siger du? Jo, men altså, jeg tænkte jo bare et eller andet med bolde. Har I ikke sådan en afdeling med det? Det lyder sgu fint. Jo, så er det sgu en aftale. Lige 2 sekunder, Karl. Er der noget kontingent eller noget bagved på det? Det er der, nå. Så får man vel også noget rabat i vildkart. Ja, okay, godt nok. Jamen, så sender jeg indmeldelsespaket her på mandag. Det lyder godt, Karl. Vi snakkes ved, du. Jeg snakker lige med Karl der. Skål, Lykke. Skål.